Hej så. Okay, nu vil jeg vise noget. Det er blevet nok svært at vise. Se, den her cola. Det kan være sådan her. Men du skal drikke meget af den, for at den kan. For meget, så kan den vælte. For lidt, så kan den også vælte. Men der er sådan der slags kant. Jeg prøver at vise det. Den der kant. Og det kan den stå på. Hvis I ikke har set det perfekte minut. Og fordi jeg må drikke cola, er det fordi det er min lørdags cola. Ja. Jeg håber det var sådan sjovt at få at vide. Hej hej.